Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg er lidt optaget af, hvad der er foregået på den tekstilkunstneriske scene i det sidste halvår, eller halve århundrede eller 20. århundrede. Og det er jeg så også rigtig mange gange blevet bedt op at ligesom definere eller klargøre, hvornår der tale om tekstilkunst. Mit yndlingseksempel er, at jeg kom ind i en hobbybutik, hvor jeg altid kommer til at købe for meget. Men der er stadig en lille engangslighter i plastik. I kender dem godt, ikke? Sådan nogle små røde. Man kan få dem i penge på gul og grøn og sådan. Og så var der en, der møjsommeligt har siddet og syet et betræk i perlesyning med Garfield. Og jeg synes jo, Garfield er en klog fyr. Han siger, at slankekur er de ensomme og at spise, det er socialt. Ikke? Så han har ligesom en vis stjernespejl. Men den her lighter, det er så, hun siger til mig, det design er vi rigtig glade for. Det sælger vi meget. Så tænkte jeg, vi to har forskellige idéer om, hvad design er. Og det er ikke fordi, jeg ikke synes, man skal lave Garfield til engangslejner, men det er fordi, at design kan også være vinder, som vi jo har bag os her. Og så er vi tilbage til det med tekstilkunsten. Jeg tror, det er vigtigt, at vi tør sige til hinanden, hvornår vi taler om det ene, og hvornår vi taler om det andet. Hvornår vi er i gang med at lære noget, hvornår forholder vi os til håndværket, hvornår vi er inde og prøver håndværkets grænser af, og hvornår vi er ude på det overdrev, hvor inspirationen kommer mange andre steder fra. Hvornår er inspirationen fra forskellige kunstretninger? Hvornår kommer inspirationen fra det lille indre? Og Gry, du er en lille niksperson, når man ser dig, men du har noget, man kunne kalde vulkanagtigt indre. Jeg kender ingen som dig, men simpelthen bare bliver ved. Du kender ikke ordet nej. Du siger, jamen, hvorfor kan man ikke det? Eller så, jeg kunne jo prøve det i en anden et eller andet. Og så bliver du ved. Og så går der måske 2-3 år. Og så pludselig så står den der. 3 meter høj. Eller 1,5 meter bred. Eller man siger, jamen, er det knibling, eller er det filt? Ja, der er der filt, og der er der knibling, og der er der glas. Okay. Og det vil sige, at den udfordring, den vandring i de der magiske øjeblikke, får vi lov at afprøve eller se hos dig. Udover at tekstilkunst som begreb hele tiden bliver diskuteret, og skal diskuteres, for det har vide rammer, og hvornår er det skønhed, hvornår er det ikke skønhed, hvornår er det noget værd og ret, og hvornår er det okay. Det skal også diskuteres. Men vi skal også turde sige til hinanden, hvornår er det det sublime kunstnerværk, som vi kender tilbage fra renaissancen og så videre, hvor som vi kender i kirketekstiler og andre steder. Hvornår er det det? Og går vi ind og kigger knibling, som jo selvfølgelig specifikt er interessant i et område som det her, så er det altså også sjovt at se på knibling fra flere vinkler. Som kulturbærende, både når man udfører dem og når man arbejder med dem, men så sandelig også, hvis vi går ind og kigger dragthistorie. I lange perioder har kniblinger udtrykt magt, eller adel, eller noget helt andet. Og alle andre gange har det udtrykt opgør. Da Betty Bulikoyt, som er hende, der var skabte Betonak-udstillinger, som også har været vist her i Tønder, hun tog jo nogle år på en aftenskole for at lære sit områdes kniblinger at kende. Og det var de rigtig, rigtig glade for at lære hende. Men da hun så gik helt amok og begyndte at kniple op og ned og hen og ud og 6 meter højt og rulle og dreje og døbe i det ene eller andet og det tredje, så sagde de, jamen hvorfor gør du det? Og for Betty, der hang de to ting helt tæt sammen. At hun skulle kende håndværket, hun skulle kende den kulturbærende del af det, for at kunne udfordre den. Det var ikke nok bare at være udfordrende, fordi så var ikke noget at være udfordrende i forhold til. Det er sådan helt pubertetsagtigt, ikke? Hvis forældrene sidder der og ryger has, hvad gør den unge mand i en hals, han har mørkt jakkesæt på og bryder sig med håret? Er det klart? Ellers er det omvendt. Vi ser dem i alle varianter. Men der skal være noget at forholde oprøret til og opgøret til.